Kan sex redde Danmarks fremtid? Danmark har et problem. Fødselsraten er den laveste i 27 år, og der fødes ikke nok børn til at forsørge den aldrende befolkning. Skiftende regeringer har ikke kunne løse problemet, men der må være en løsning. Her er Emma. Hun er dansker, men selvom hun er født og opvokset i Danmark, er hun undfanget i Paris. Lige deroppe på det der hotelværelse. For 30 år siden tog Emmas forældre en lille sviptur. Hvis vægge kunne tale. Men det viser sig, at Emmas historie ikke er så enestående. 10% af alle danske børn er undfanget på en ferie. At rejse og få nye oplevelser, det påvirker parforholdet, fordi de får overskud til at se og opleve hinanden på ny. Det frigør endorfiner i hjernen, og så får folk lyst til sex. Det får vi børn af. Faktisk har danskerne 46% mere sex på ferier sammenlignet med hverdagen. Så for at hjælpe den faldende danske fødselsrate, vil Spis opfordre alle danskere til at tage på en romantisk storbyferie. Det hjælper selvfølgelig også lidt på vores fremtidige forretning. Men er det ikke motivation nok at gøre det for Danmark? Så har vi lavet en lille konkurrence. Book din rejse med vores ægløsningsrabat. Fyr den af. Bevis, du har undfanget barn, og vind 3 års forbrug af babyudstyr og en børnevenlig ferie. Men hvad nu, hvis du allerede har gjort din pligt? Eller hvis chancerne for en undfangelse ikke er særlig høje, jamen så se på det sådan her. Det handler ikke kun om at vinde. Det handler om at være med. Deltag i konkurrencen. Do it for Denmark.